drømmer I om at bo i skoven, men stadigvæk i byen, jamen så er den ejendom, jeg gerne vil vise jer, helt klart en mulighed for jer. Fordi den ligger helt fantastisk i naturskønne omgivelse og med Ermelund lige uden for døren. Når man bor her med egen låge direkte til Ermelunden, jamen så har man jo vitterlig følelsen af, at Ermelunden og ikke mindst Dyrehaven nærmest er ens egen baghave. Så der er ikke nogen undskyldninger for ikke at snøre løbeskoene eller finde mountainbiken frem. Det er bare lige uden for døren. Velkommen til denne arkitekttegnede villa på Solløsevej 41. Villaen består af nogle dejlige store opholdsrum, og der er blandt andet en stor spisestue, hvor der nemt er plads til en 12-14 gæster, og så er der opholdsstuen her. Og der er ingen tvivl om, at arkitekten i sin tid har forestillet sig, at man skulle sidde her i sofaen og så nyde udsigten via det store vinduesparti ind mod skoven. Man har en tydelig fornemmelse af, at det her er en arkitekttegnet villa, fordi der er en række fine detaljer, som er værd at fremhæve. De mest oplagte er naturligvis det flotte sillebensparket, det er stukloftet, og så er der nogle af de her særlige detaljer med det slebede glas med motiver i dørene, og så er der træværket på skabene rundt om i resten af villaen. Værelserne i grundplan er en særdeles fornuftig størrelse, og så skal man forestille sig, når man vågner om morgenen, så vågner man til den her udsigt lige ind til Ermelunden. Grundplanet består desuden også af en rigtig god og rummelig entré, adgang til et godt gæstetoilet, og så er der det her nydelige spisekøkken, hvor at det kan være oplagt eventuelt at åbne op ind mod spisestuen, så man får et køkkenalrum. Man kan sagtens forestille sig, at underetagen her kan fungere som en teenage-afdeling. Det kunne også godt være, at det var to generationer, der bor sammen, eller at man så noget udlejningspotentiale. Noget af det, der virkelig gør indtryk på mig ved denne her ejendom, jamen det er beliggenheden, fordi den er helt unik. At det her med, at man kan følge med i skiften i årstiderne, i træerne, der er rigt fugleliv, og så er der ikke mindst roen, fordi vi er langt for store veje og togbaner. Jeg vil meget gerne opfordre jer til at bestille en fremvisning og komme ud og opleve denne her villa og ikke mindst placering. Jeg hedder Frederik Fausing, og jeg håber, at denne her præsentation har vakt jeres interesse. Vi er hos Danbolig. Vi glæder os til at høre fra jer.